Hej alle sammen og velkommen til den her video. Som I kan se her, så er det her altså mit værelse. Herover har jeg mit fjernsyn, og der er noget sindssygt herover. Kan I se det her lys? Det er slukket. Så er der sgu tændt det. Jeg prøver lige at se. Kan jeg måske gøre, så den bliver lysere? Bare lige vent derude 2 sekunder. Prøv bare lige at få tændt det her lys. Sådan her. Sådan her. Kan I se det? Og så skal vi lige have det seje. Det er ikke det der. Det er ikke det der. Desværre. Desværre. Den har ikke været så lang tid endnu, men vores mål er lidt højt, men det skal det nok gå. Og hvis I kan høre min bonusløsstør, så er det Bruna. Hun er altså også lavet video. Og som I kan se om bag mig, så virker det nu. Og så har jeg nogle gaver her. Og så har jeg min Pokémon-kort. Så har jeg et cover til den. Og så har jeg den her. Og så har jeg også mange mere faktisk. Og jeg har valgt et julekort jo. Det skal man jo have. Skriv lige noget i kommentaren, hvis I har tale. Vi mangler den lidt, men vi får den hjem lidt. Det ved jeg. Vi køber den. Og så har jeg VR-briller, som I nok godt kan se. Og så meningen var ellers, at jeg skulle vise jer mit ret. Det er sådan, det er altså sådan mega fedt. Og som I kan se her, så er det faktisk en fake bil. Ja. Og jeg kan virkelig godt lide se med i mine videoer. Det er så sejt, at jeg tror nok, jeg ved. Jeg er bare lige hurtigt i gang med at lave. Sådan her. Ja, som jeg kom fra. Jeg kan virkelig godt lide, at de er med på mine videoer. Og jeg synes, de er mega seje. Ja. Og så kan jeg også godt lide, især så mange af mine videoer. Desværre har jeg lige mistet en af mine kanaler. Jeg havde 2 før. Den ene, den jeg laver video på nu faktisk, den brugte jeg ikke. Den var der 0 videoer på. Nu prøver jeg bare at bygge den op, ligesom den anden. Subscribe, hvis I selvfølgelig ikke har gjort det, så skal jeg nok, og så skriv noget i kommentaren. Jeg har liket og subscribet denne video. Og så skal jeg nok skrive til jer, at jeg siger mange tusind tak, og hvis jeg ikke lige får gjort det, så siger jeg det nok bare inde i min hjerne, og så kan jeg også godt lide mit nye hus, som I kan se her. Så er der 3 af dem her, på grund af min storebror kommer til at ødelægge den anden. Men det har vi kommet over. Og så har jeg, I skal lige se den fede udsigt heroppe fra. Ja, det er lidt svært at komme op. Men så er vi altså til tops. Kan I se? Vi går lige ned igen. Det er lidt nøjeren. Nej. Nu tror jeg ikke, jeg kan komme ned. Jo. I får mere af videoen. Bare rolig. Hvis I ikke har... og glædelig 18. Er det ikke 18. 18. december. Og snart, når den her video er op, så tror jeg måske jul er ikke over. Måske lægger jeg den op på denne dag, eller nogle dage efter. For jeg skal også lige have redigeret og sådan noget til videoen. Hvis I ikke har set min redigere video, hvor min stemme lyder meget mærkeligt. Ligesom lidt en robot, men sådan noget. Så skal jeg altså lige sende den her video færdig, og så ud af videoen, og så swipe helt op i toppen, tror jeg nok. Og så tror jeg, I kan se det. Så skal jeg nok lige så skriver I, hvis I har set den. Så tænker jeg, eller skriver perfekt timing.
grund af, jeg skal bare op og slå min gamle kanal med 5 subscribers. Det syge er, at jeg har sagt, at jeg ikke havde 2 kanaler. Så på dagen finder jeg min rigtige kanal. Men det var altså meget som en klaster helvede mig. Det var meget irriterende. Men jeg kom over det. Og det er han selvfølgelig også. Og hvis I altså ikke har det, køb en julesok. Den er lige her, man får gaver. Det kan jeg altså godt lide. Gratis gaver, det kan jeg altså godt lide. Næsten. Hvis I er gode til at tegne, nu spørger jeg bare, så skal I altså, hvis I ikke har købt de her tusser, de er mega gode. Selvom jeg ikke engang har brugt en eneste. Jeg har bare stjålet for ellen. Ja. Pyt med det. Lad os nu lave videoen videre. Nå, kom. Så har jeg faktisk mange Pet Simulator bamser. Hvis I ikke har spillet Pet Simulator 99, så spil det. Og det her Huge Pet har jeg. Det har jeg altså. Jeg har det. Jeg har faktisk stregrygt det. Jeg har fået gulden. Huge Pet. Jeg har altså 2 Huge Pets. Jeg fik dem på grund af, at jeg fik i fødselsdagsgave. Altså, jeg har ikke sagt tillykke. Altså, det var den 18. november, jeg fik fødselsdag. Der fik jeg noget Pet Simulator værk, som jeg kunne så strække kode ind i Pet Simulator. Og så kunne jeg lave det om til et Huge Pet, et Explosive Egg. Men på den dag var jeg desværre syg, så jeg læggede ikke lige noget op. Det var meget irriterende. Der kommer måske en dag, hvor jeg viser jer. Og hvis I spørger, hvordan jeg er blevet så god til at filme, så jeg har en telefon, og så har jeg en selfie-stang. Det er faktisk meget dejligt. Man bruger den meget. Og så kan der komme lys i, det er bare mega fedt. Jeg vil sige til jer, at I skal købe den. Jeg tror, man kan også, det er nok tæt på, ikke Elgiganten. Jeg ved det ikke. Led. Og så kan jeg også godt lide at gå lidt rundt i min værelse, som jeg gør lige nu. Og så kan jeg også godt lide at ligge i min seng og lege. Og så skal I altså lige se, hvad vi er i gang med at bygge. Hjemme med min far har jeg bygget noget, der er lidt sejere, men han går også lidt mere op i Lego. Ja. Det var det for den her video. Den har også varet 8 minutter, altså. Næsten. Okay. I nogle par sekunder mere, men hej. Ha' en god jul, hvis jeg ikke når at sige det til jer igen. Subscribe og like.